så skal Selviga svinge alle tryllestavene på én gang over pengesedlen, okay? Så vi klapper alle sammen, og rekorden er en halv time, Selviga, så du bliver bare ved. Er I klar? Og klap! Ej, hvor er du god! Ej, hvor er du god! Vi bliver ved 1, 2, 3, bare tryllestav. Prøv, hop! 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 Ej, okay, det er fuldstændig vanvittigt. Jeg har aldrig set nogen være så gode. Du er så sej, Selviga. Du må gerne bare slippe tryllestavene nu. Du må slippe alt undtagen sadlen. Jeg hjælper her. Okay, giv hende lige en hånd. Det var så sejt. Så sejt gået. Men du har stadig fat i pengesedlen? Okay. Så tænker jeg, at Selviga, når jeg tæller ned for 3, så kaster du tørklædet op i luften. Og i det, vi tager tørklædet op i luften, så vil det regne ned med 500 kroner. Er I klar på det? Jeg tæller ned for 3, Selviga. Du kaster bare så højt du kan, okay? 3, 2, 1, kast! Hvad? Prøv lige at tage den. Hvor er tegningen henne? Har du den oppe i ærmerne? Næh. Det forstår jeg ikke. Okay, men lige Selviga, kan du lide appelsiner? Ja, det kan du godt. Okay, prøv at se her. Jeg har taget en appelsin med i dagens anledning. Du skal lige holde. Og jeg ved ikke, om I vidste det, men hver gang man åbner en appelsin, er det rigtig vigtigt, at man lige tjekker efter, hvad der måske ligger inde i appelsinen. Man ved jo aldrig. Så hvis jeg åbner her, så vil jeg åbne og kigge ind i appelsinen og vise det til publikum. Prøv at tage den ud, så vi kan se, hvad der er i. Hvad er det, der er derinde? Kan du vise det til dine venner? Øj, hvor er du god, Selviga. Hvor er du sej. Tusind mange tak. Tusind mange tak. Og Selviga, som tak for hjælpen, fordi du har været heroppe, så må du få et ballondyr. Alle får ballondyr til allersidst. Men når man har fået været heroppe og hjælpe, så får man lige en ekstra gave. Så Selviga får lige et ballondyr. Hvad for ballondyr er du ved at lave? En papegøje. Så kan I se, hvor fin papegøjen bliver, så kan I overveje, om det er sådan en, I skal have efter showet.